Jeg tror, de fleste har misforstået det her med looksmaxing. Fordi sandheden er jo, at vi alle sammen gør det i en eller anden grad. Nogle af os tager det bare til en ekstrem, der for mig at se ikke giver nogen mening overhovedet. Og for at forstå, hvad jeg mener med det her, så er det altså først at forstå, hvad det her med looksmaxing rent faktisk er. Og hvis du tager konceptet, det er noget, der er ret trendy for tiden, men det er jo sådan for mig at se overhovedet ikke en ny ting. Altså, det her med looksmaxing, det handler jo om at forbedre dit udseende. Men når det her maxing så kommer ind, så er det sådan, at det for mig at se bliver gjort til en ny ekstrem, hvor det sådan bliver det nye gud, næsten en ny religion, at man gør det til det allerhøjeste og se så godt ud som muligt. Og siden tidernes morgen sådan, har vi prøvet at se bedre ud. Det er derfor make-up er opfundet, det er derfor jeg har sat mit hår i morges, det er derfor jeg putter deodorant på, det er derfor jeg tager noget flot tøj på. Sådan, det er jo for at udstråle attraktivitet. Og det her med attraktiviteten, det tror jeg egentlig ikke er negativt som sådan. Jeg vil også lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke tager op og træner, og en stor del af det ikke er fordi, at jeg ved, at jeg ser bedre ud på grund af det. Jeg ved, at det giver mig en social anerkendelse. Jeg har det bedre med mig selv, når jeg ved, at jeg ser godt ud. Det er alt sammen en selvtillidsboost, fordi at jeg bliver sådan genforstærket af sociale ting. Det er nemmere for mig på dates. Jeg føler mig mere selvsikker, når jeg er muskuløs og sådan nogle ting. Og det er noget, vi alle sammen gør. Men men at forstå, at det her med udseendet, det betyder noget, det tror jeg virkelig er vigtigt, fordi jeg tror mange sådan, dem der er ekstreme i looksmaxing, det er meget tydeligt sådan, og nemt at hate på dem, fordi at det er meget ekstremt, ham der fucking klavikkøller gutten, der sidder og hammer sig selv i hovedet med en hammer. Men vi gør det alle sammen i en eller anden grad jo. Vi går alle sammen op i, hvordan vi ser ud. Vi vil gerne alle sammen være attraktive. Så for mig at se, er det mere sådan spændende at forstå, hvor ligger det punkt. For mig at se, det er et aktium. Overhovedet ikke gå op i sig selv, og så gå op i sig selv over alt andet. Investere hele sit liv i at prøve at se bedre ud. Hvor er det egentlig konstruktivt at ligge? Og jeg tænker, at stedet er et sted midt imellem. Begge ekstremer er for mig at se ekstreme, som de jo er. Hvor er balancen henne? Og det er noget, jeg stadig synes er svært i mit eget liv, fordi altså, jeg har virkelig været det, da jeg var mindre, fordi jeg var meget overvægtig, og jeg var meget utilfreds i min krop. Men jeg er stadig usikker, langt hen ad vejen, meget selvbevidst om mit udseende, når jeg er oppe at træne, fordi jeg plejede at være så tyk, jeg plejede at blive lavet sjov med, jeg plejede at være ham her pigerne ikke rigtig var interesseret i, ham her, som måske var sådan lidt joken i vennegruppen og sådan noget. Så det er noget, der stadig påvirker mig den dag i dag. Og jeg prøver også at komme hen et sted, hvor jeg er mere i balance. Og det, jeg har opdaget, det er, at når jeg lytter til nogle af de her looksmaxing gutter, som snakker om ens jawline og ens fucking, jeg ved ikke engang, hvad det der hedder, sådan nogle angles, og hvordan ens ansigtsstruktur skal være perfekt og sådan noget. Jeg har lyttet til noget af det, fordi at en del i mig gerne vil være mere attraktiv, gerne vil se bedre ud, som vi alle sammen nok gerne vil. Det er mit GoPro, der bippede i baggrunden. Men for mig så får jeg det, synes bare dårligere, når jeg lytter til de her personer. Jeg kan mærke, at jeg bliver mere overtænkende, jeg bliver mere selvbevidst, jeg bliver mere angst. Hvis jeg nu er midt i et bulk, som jeg har været for eksempel, og sådan er ved at tage lidt på, jeg begynder at kunne se det i mit ansigt, jeg begynder at få lidt større kinder og sådan noget, som man jo gør, når man bulker, så kan jeg mærke, at hvis jeg hører en af de her videoer, dem der snakker om det her med looksmaxing, så har jeg lyst til at stoppe bulket lidt for tidligt. Jeg får ikke rigtig lyst til sådan at gøre det her konstruktive, jeg har sat mig for, fordi jeg bliver selvbevidst. Og så er spørgsmålet igen er det prisen værd for mig at se at være ude i en ekstrem, hvor du hele tiden går og overvejer hver eneste lille bitte ting, og sætter det her med dit udseende som det højeste overhovedet. Er det faktisk en konstruktiv brug af din energi? Og jeg tror egentlig, i en eller anden grad er det selvfølgelig vigtigt at se anstændig ud, men hvis du gør det til det nye ideal, hvis du gør, at det her det er vigtigere end alt andet i dit liv, så er det jo for mig at se ligesom hver anden afhængighed. Der er så mange eksempler på folk, der går fuldstændig ekstreme med ting. Og for mig at se ligger sandheden et sted i midten. Sådan er det med mange ting. Jeg tror også med politik for mig at se, der er ekstrem højrefløj, ekstrem venstrefløj. Begge sider er for mig at se ikke rigtige på den. Det er et eller andet sted i midten, og det kan selvfølgelig rykke sig. Men jeg tror, det er virkelig at forstå det her med hvor meget påvirker det dit liv? Er det positivt eller negativt, når du hører de her personer snakke om det? Og så noget andet, jeg også har overvejet i forhold til det her med looksmaxing, det er også nogle af de her TikTokere, eller ham især med Klavikel, og jeg har lyttet til nogle af hans ting, fordi jeg synes også, det er interessant, jeg kan godt forstå det, jeg går også meget op i mit udseende. Men det her med, at han siger ligesom, at udseende er nummer 1 ting overhovedet, som er vigtigt for det modsatte køn. Og i den litteratur, jeg har kigget i, fordi det er noget, der interesserer mig, jeg har læst bøger om det her med evolutionær psykologi, hvad vi finder attraktivt ved det modsatte køn og sådan noget. Og der var det for mænd til kvinder, altså hos mænd, vi mænd finder kvinder, der er det attraktivitet, altså hvor godt de ser ud, det er den vigtigste faktor for hvor attraktiv vi synes en kvinde er. Og det er jo også derfor, at den her branche er blevet meget større for kvinder, derfor de bruger make-up,
derfor, at der er så meget med sådan kvindefashion. Altså hele kvindetøjsindustrien er jo meget større end mænds, fordi at det lige siden tidernes morgen næsten, så har det været vigtigt, hvor godt en kvinde så ud. Sådan, det har været hendes sådan, nummer et ting, hun kunne forbedre for at være mere attraktiv. Men derimod af de andre studier, jeg har læst, hvor det er omvendt, når det er kvinders attraktivitet over for mænd, så er det faktisk ting som sådan socioøkonomisk status, der faktisk spiller højere. Altså det her med, hvor vældigt er den her person i samfundet. Har han et godt job? Er han respekteret? Har han selvtillid? Er han en del af en kultur? Har han et arbejde? Altså basic ting, som hvor højt du scorer. Det er også derfor, du ser sådan nogle fucking, altså det kan være rappers, der måske ikke ser så godt ud, men som er fucking kendte, tjener vanvittigt mange penge. Bro, jeg kan love dig for, at de ikke har problemer ude på datingmarkedet. Og jeg forstår godt argumenterne med, at sådan, og det er der, jeg tror, det har rykket sig, fordi jeg tror, Instagram og sociale medier og dating apps har ændret det. Det har sådan maskuliniseret vores datingstrategi på en eller anden måde, kan man sige, fordi det er blevet mere overfladisk. Sådan, i gamle dage, der mødte du en nede på en eller anden bar, og ham er gutten, der kom ind i jakkesættet, der havde været på arbejde hele dagen, sådan, han har med det samme en fordel, fordi at sådan, det kan godt være, at han ikke så pisse godt ud, men han har et godt arbejde, han tjener nogle gode penge, han er respekteret. Kontra nu, sådan kvinder kigger ikke engang, hvad din fucking jobsbeskrivelse er i din Tinder. De kigger nok i højere grad bare på, hvordan du ser ud. Så jeg tror, at der er en pointe i en eller anden grad med, at udseende er blevet mere vigtigt. Men for mig at se, ændrer det ikke på, at sådan, igen sådan, jeg kunne investere 2 timer mere om dagen på at sidde og banke mig selv i hovedet, eller begynde til MMA, eller hvad fanden, de gør alle mulige ekstreme ting. Jeg kunne begynde at tage fucking amfetamin, så jeg bliver mere slim i hovedet, men får en vildere jawline eller sådan noget. Men spørgsmålet er det rent faktisk det værd? Både ud fra min livskvalitet, men også bare ud fra sådan attraktiviteten. Vil det egentlig ikke gavne mig bedre, hvis jeg byggede noget karakter? Hvis jeg var ude, og jeg faktisk snakkede med mennesker, jeg var social, jeg havde et arbejde, jeg begyndte at starte en virksomhed, jeg begyndte faktisk at være anset som en, der var respekteret. Sådan. Jeg begyndte at opbygge min egen socialøkonomiske status i samfundet. Hvis jeg brugte den her tid på det her i stedet for mit eneste fucking fokus, var det her med at se bedre ud. Sådan, jeg tror på en måde, der er bedre investeringer op til en vis grad, fordi jeg styrketræner selvfølgelig også. Så jeg tror i en eller anden grad, så er det vigtigt at fokusere på ens udseende. Jeg tror også bare, der er et punkt, hvor det bliver autistisk, hvor det bliver ekstremt, hvor det sådan bliver... Sådan er det jo næsten med alt. Du kan også en fysik for eksempel. Det tager måske et par år, det tager måske 3-4 år at gå fra en 2 ud af 10 fysik til en 8 ud af 10 fysik. Okay, måske er 2 også lavet. Fra en 4 ud af 10 fysik til en 8 ud af 10 fysik. Men at gå fra en 8 ud af 10 fysik til en 10 ud af 10 fysik, det tager 10 år ekstra, plus det videre. Og det samme med udseendelsen. Hvis du spiser sundt, hvis du er en relativt lav fedtprocent, hvis du sover nok om natten, hvis du styrketræner, så har du allerede opnået 80% af det potentiale, du har. Så kan det godt være, at du tager steroider, at du ryger methamphetamines eller et eller andet sindssygt. Du begynder at tage Xanax, et eller andet, så du ikke har noget appetit, og så du går rundt og ligner en zombie. Og så bliver du måske en smule pænere. Så kan det være, at du går fra at opfylde 80% af dit potentiale til 100%. Men er det fucking værd? Sådan, der er så mange andre ting, du kan investere i. Og umuligt, at attraktivitet er det, du skal ofre 100% på. Og man bliver også nødt til at forstå, at det ham her Clavicular-gutten, han er en fucking forretningsmand, han er en businessman. Han ved præcis, hvad han gør, når han sidder og preacher de her ting. Hele pointen er jo at skabe kontrovers. Det er jo at gøre noget radikalt, fordi det er jo det, folk klikker på. Det er derfor, folk ser det. Det er fordi, de ser en gøre noget sindssygt. Det skaber hits, når han sidder og snakker om, hvordan han slår sig selv i hovedet med en hammer. Hvordan han tager amfetamin. Sådan. Det er klart, han gør det. Det er en fucking god markedsføringsstrategi. Men du bliver også nødt til at forstå, at det er jo det, fordi han counteracter lidt sig selv. Hvis nu han kun gik op i udseende, hvis det var det eneste vigtige overhovedet, så ville han aldrig lave sociale medier og snakke om det. Det vil ikke være det værd for ham. Men han ved også godt selv, det er faktisk vigtigere, at han får status, at han tjener penge. Selvfølgelig argumenterer han for, at det her med looks også er relevant, men det er jo hans måde at komme ind på det her marked på. Det er hans måde at få bygge en platform på. Overvej, hvor sindssygt mange penge de her looksmaxing-gutter har tjent på den her niche. Sådan, det giver jo god mening, og sådan er det med alle ting. Der er også bodybuilder, der fortæller dig, du skal bare bygge så meget muskel som overhovedet muligt. Sådan. Jeg tror, man skal tage det med et gram salt, nogle af de ting, de her siger, og så forstå, hvad er intentionen med det her. Selvfølgelig er der en form for sandhed i det. Jeg tror, der er jo en klar halo-effekt, som folk kalder det. Du vil blive behandlet bedre i samfundet. Dates vil være nemmere for dig. Du vil have det bedre til en jobsamtale, hvis du er højere, og du ser bedre ud, også som mand. Men det er bare sådan, der er også bare så mange andre variable, der spiller ind. Det er der virkelig. Og derfor er det bare, jeg synes, det bliver så snæversynet, hvis det eneste, man kigger på, er det her med udseende. Og igen, det er også at kigge på, hvor meget det går ud af ens livskvalitet. Jeg kan også spørge dig om det her, hvad vil du helst være, måske en 9 ud af 10
på skalaen, jeg ved ikke engang, hvilke skalaer de bruger, jeg har ikke styr på det. Være 9 ud af 10 på skalaen, og så sådan gå hele tiden og overtænke, være på fucking amfetamin, sådan, ikke rigtig have nogle gode relationer, fordi hele dit liv sejler lidt, sådan, og du er blevet offentliggjort på nettet som en eller anden gut, der snakker om nogle mærkelige ting, opfordrer folk til at gøre usunde ting. Sådan. Vil du egentlig gerne leve det her liv? Sådan, ser du det som noget respektabelt? Sådan, synes du, det er en nobel karriere, de her personer går? Sådan, er det værd for dig at ofre 10 år, 10 fucking år, et helt år 10, ved at tage steroider og ved at altså, gøre alle de her destruktive ting for din krop, for at du ser lidt bedre ud fra dag til dag? Sådan, ja, for mig at se går regnestykket ikke op. Altså, og selvfølgelig, jeg opfordrer alle til at tage bedre af sig selv på basic måder, sådan spise sundere, bygge noget muskel, komme ned i fedtprocent. Selvfølgelig, det gør jeg også selv. Jeg tror, der er måder, man kan gøre det på, hvor det er konstruktivt, uden at det bliver for neurotisk. Men den der ekstrem, sådan, jeg tror mere, det er en forretningsmodel, end det er noget, der faktisk er vanvittigt meget sandhed i. Altså, det er i hvert fald mit take. Så det var lidt en ramble om luxmaxing. Jeg har fået nogle kommentarer, nogen der har spurgt efter det. Jeg synes faktisk også, det er et spændende emne. Jeg tænker også at lave en lidt mere struktureret video på min main kanal, hvor jeg formulerer det mig lidt klarere, fordi at, ja, det bliver lidt rodet det her. Men tak fordi du så med alligevel.